forhøjet pH-værdi i underlivet, brug Lactal. Lactal genopretter og bevarer den naturlige pH-balance i underlivet. Lactal fjerner lugten og giver dig friskheden tilbage. Livet er værd at høre på. Med et høreapparat får du livskvaliteten tilbage. Hos Dansk Hørecenter har vi diskrete høreapparater helt uden egenbetaling. Ring lige nu til Dansk Hørecenter på 70 230 560. Det var 70 230 560. Fattige danskere lokkes til at tage kæmpe lån i deres andelsboliger, men pengene forsvinder i luftige investeringer. Om 10 år vil din far være gældfri. Du siger, der ligger nogle dokumenter. Jamen, det er, du vil bare gå ind og få det for en eller anden, for fanden. Se Operation X, lånehajer i farvandet, i morgen kl. 20. Der kæmper for at lave god mad. Færdige supper og saucer fra Kelter. Find dem på Køl i butikken. Årene har sat sine spor, men ikke på min hud. Fordi jeg har valgt Garnier Ultralift. Antirynkecreme med ingefær, der giver synlige resultater på kort tid. Selv dybe rynker reduceres på kun 14 dage. Huden glattes ud sådan her. Rynker ikke endnu. Garnier Ultralift antirynkecreme. Pas godt på dig selv. Garnier. Bliver du også lækkersulten om aftenen? Og er det gået hen og blevet en dårlig vane? Så skulle du prøve en skål Special K Red Berries. Sprøde flager, skiver af lækre bær og iskold mælk. Det er en god vane. Special K Red Berries og Special K Classic, hvis du vil fortsætte den gode vane ved morgenbordet. Men gør det selv HTH, får du den berømte HTH-kvalitet lidt billigere, når du selv gør noget arbejde. Og lige nu får du oven i købet 15% rabat på alt gør det selv HTH. Så kig forbi. Vi holder åben hus i weekenden. Jeg har hørt noget om, at hvis du ringer til Fair Forsikring, så kan du få 15% rabat ved at samle tre forsikringer. Er det ikke også rigtigt, Rikke? Det er rigtigt. Du ringer bare til mig på 70 10 90 09. Du sparer kassen. Så får du også råd til en ny sweater. Over halvdelen af alle kvinder i overgangsalderen har underlivsgener. Det kan være smerter ved samleje, tørhed, kløe og svie i underlivet eller besvær med at holde på vandet. Generne kan være svære at tale om, men de kan let behandles. Så bryd tavsheden og tal med din læge.